Mit navn det er Ditte, og jeg er fysioterapeut. I dag der skal jeg endnu en gang lukke jer op af stolene. Vi skal have pulsen godt opad. Vi skal igennem 5 øvelser. Førhen har vi trænet for at få pulsen op. I dag der skal den lidt højere op. Øvelserne kommer til at være lidt sværere, og så vil jeg gerne have, at I presser jer selv endnu mere. Jeg kommer lige til at gå øvelserne igennem sammen med jer. Når vi går i gang med selve den her øvelsessession, så kommer vi til at arbejde i 40 sekunder, det vil sige, at vi giver den fuld gas i 40 sekunder. Så har vi 20 sekunders pause. Dernæst går vi videre til øvelse 2, 40 sekunders arbejde, efterfulgt af 20 sekunders pause. Og så bliver vi altså ved, indtil de 5 minutter her er gået, og derved har vi altså været alle 5 øvelser igennem. Godt. Vi starter ud med øvelsen sprællemand, så skiftevis spreder man arme og ben samtidig og ind og samler igen. Øvelsen kommer til at se sådan her ud. Og så skal vi altså bare have tempo på, når vi går i gang. Øvelse nummer 2, den kommer også lige til at vise ved siden af. Hoftebreddes afstand mellem fødderne, ned i en squat, op og hop. Direkte ned i squatten, op og hop, squat, op og hop. Jeg viser også lige fra siden af. Jeg har hoftebreddes afstand mellem fødderne, herfra, ned i en squat, op og hop. Så hele tiden squat, hop, squat, hop. Godt. Det var nummer 2. Nummer 3. Der skal vi have hænderne ned på gulvet. Herfra hopper man ud med fødderne. Ind igen, op og stå. Ned, ud, ind, op. Jeg viser den også på siden af. Så herfra, hænderne i gulvet, hopper ud, hopper ind, op og stå. Så den kommer til at se sådan her ud. Godt. Det var nummer 3. Nummer 4, der skal vi have gang i benene igen. Vi skal ud i en bredere squat, mens man går ned med den ene hånd, rammer gulvet, ind og hop, ud igen, rammer den anden hånd. Så skiftevis, højre venstre, ned og ramme jorden. Og her igen, husk, tempo på. Godt. Det var nummer 4. Øvelse nummer 5, der skal vi ned på gulvet igen. Jeg viser den her fra siden af. Hænderne i gulvet, fødderne i gulvet, holder en høj planke. Herfra skiftevis. Knæet op til bryst. Højre venstre. Godt. Her skal vi selvfølgelig også have tempo på. Perfekt. Jeg håber, I er klar. Lige om lidt, så starter vi tiden. Husk, vi arbejder i 40 sekunder. Derefter 20 sekunders pause. Vi går i gang om 3, 2, en med sprællemænd. Godt. Her, få godt med tempo på. Husk det 40 sekunder, vi arbejder i. Vi er halvvejs.
Stærkt. 20 sekunders pause. Den næste vi skal, det er den her, hvor vi skal hænderne i gulvet, hop ud, ind, op. Gulv, ud, ind, op. Gå. Tempo på. Helt hardcore. Ellers så er vi tilbage igen i morgen med en ny video.